Okay, okay, det er nu her. Det er nu her. Jeg er frøken Baker. Jeg elsker at drikke kaffe. Jeg drikker for meget kaffe. Okay, okay. Jeg har en. Clarence, du tør ikke at tage den her ske på hovedet. Hallo, mand. Jeg er skemanden. Ske, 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 ske. Det er en dødssyg konsekvens. Jeg siger, at du skal kysse Kimpi. Ja, det gælder vel. Selvom du kun kyssede hende på albuen. Min tur. Jeg siger, du skal drikke den her. Hey. Og den. Af den her. Det er okay. Jeg har nok drukket hver ting hver dag. Hey, hvorfor er Clarence blevet så populær? Ved det ikke. Jeg synes, han er ret sjov. Luk lige låget. Han er ikke sjov. Jeg er sjov. Ja, du ser sjov ud. Okay, flere udfordringer. Kom i gang. Jeg har en udfordring. Du tør ikke spise 500 hårdkogte æg.